hård stævnedag, så er det godt lige at komme på fold efter. Det er jo hårdt at vinde. Det er jo ikke så tit sige for jeg, vi vinder. Hun er god til at springe højt, men hun er ikke verdens hurtigste. Men for pokker, hun er sej. Hun er bare sej. Så har de lige lidt fri på folden. Der er jo strålende vejr efter stævnet. Tillykke, Sif. Du er en verdensstjerne. Mor elsker dig.